Hej, Peter fra Friliv, her med en video omkring Hestras Ergo Grip Glove. En super lækker allround outdoor handske, som du kan bruge til en hel masse forskellige ting. Det vil jeg fortælle lidt omkring i videoen her, sammen med hvordan du vedligeholder dem, og hvad de ellers er gode til. Følg med her. Handskerne er egentlig en softshell handske, men at kalde en softshell handske er næsten en underdrivelse, for de kan så meget mere. Ind i håndfladerne er der skind, der er gideskin. Og det er rigtig godt, dels fordi det er slidstærkt, og dels fordi du så kan bruge dem til meget mere. Det er godt til at gribe omkring et cykelstyr, hvis du cykler, skistave, hvis du står på ski, eller hvad du nu skal bruge det til, et reb, hvis du står og sikrer, mens andre klatrer. Så det er godt til rigtig mange ting. Du kan tage fat i en trang af gryde, uden at skal have fat i håndtaget, for det er rigtig dårligt varmeledende. Så det er der er mange gode ting ved at have en outdoor handske, der har læder på indersiden. Og det her, det er gidelæder, rigtig lækkert, dejligt blødt og formet sådan, som hånden egentlig gerne vil sidde. På ydersiden er der så softshell, og lige under det her softshell materiale, der sidder der en god vindmembran. Det betyder selvfølgelig, at den er helt vindtæt på ydersiden. Den har ikke tapet søm, så lad være med at tro, at den er fuldstændig vindtæt. Men for at holde mest mulig vind ude, så sidder der en vindmembran herinde. Vi har sågar haft en ansat i butikken her, som på et tidspunkt tog den med på skiferie, og han sagde, at han hele ugen igennem kun brugte dem her som en skihandske, så den er forholdsvis lun. Men en kold skiferie, det er ikke den her handske, man skal bruge til det, men det kan bruges til det. Handskerne har nogle få, men rigtig lækre detaljer. Du kan for det første lukke dem helt til omkring håndledet, sådan at fyge, sne og vind ikke kommer ind. Og det er altså rigtig dejligt, at man kan det, og man kan åbne op, hvis der skal noget luft ind, hvis du har det for varmt. Derudover så er der den her lille gule ekstra forstærkning, lige der hvor torvet det kører, hvis du arbejder meget med torvværk som en del af dit udeliv, så har du altså en forstærkning der, hvor handskerne normalt vil blive slidt allermest. Fordelene ved handskerne er, at de er meget lette, de er meget slidstærke, og du kan bruge dem til rigtig mange forskellige ting, så du har i virkeligheden brug for meget få handsker, hvis du vil investere i de handsker her. Det er en helt stor fordel ved dem. Ulemmerne er naturligvis, at de ikke som sådan fodret. De er egentlig forholdsvis lun, men de er ikke fodret som en vinter- og skihandske er. Selvom de godt kan bruges som skihandske, så er det altså ikke en skihandske. Så det er nok ulempen ved en handske som den her. Omkring vedligeholdelsen, altså putte dem endelig ikke i vaskemaskinen, det må du ikke. Læderet kan du vedligeholde med almindelig læderfedt. Det vil sige, sørg for, at de er tørret ved stuetemperatur, tørret godt igennem. Og så bare kør læderfedtet stille og roligt ind med din finger eller med en bomuldsklude, og efterfølgende, efter cirka en times tid, når ledet har fået lov til at suge det fedt til sig, det skal bruge, så tørrer det med igen med samme bomuldsklude, så det overskydende fedt det kommer væk. Resten af handsken kan du bare skylle eller vaske i hånden, men altså ikke noget med at vaske med maskinen. Det var lidt omkring Hestras Ergo Grip, en super lækker allround outdoor handske, som du kan bruge til rigtig, rigtig mange forskellige ting. Hvis du kunne lide, hvad du så, følg os på Facebook og Instagram og abonner på vores YouTube-kanal, så kommer der flere af den her slags. Tak fordi du kiggede med.